Ja, vi har tidligere faktisk lavet nogle forsøg for at stå på kvaliteten af spildevandet. Om det var muligt at rense det ned til en kvalitet, så vi kunne genbruge det. Og så vi også på mængden af spildevand, om det var muligt at genbruge alt det rensede spildevand i vores energianlæg. Og de forsøg viste sig faktisk, at vi kunne genbruge alt spildevandet. Det eneste krav, der var til spildevandet, det var, at det blev renset, så det havde en kvalitet, så det ikke stoppede rørledninger og dyser osv. til. Vi har valgt den bedst mulige teknologi, simpelthen ved at genbruge, i stedet for at bare rense og udlede. Så på den måde så er vi virkelig på forkant med udviklingen også. Og jeg vil også sige, at miljømyndighederne de var meget begejstrede over den her løsning, da de var ude og se på den. Og spildevandet det er faktisk så rent, så vi har tilladelse til i nødstilfælde, hvis alle buffertanker er fulde, så har vi tilladelse til at lede spildevandet til kloak og overholde de tilladelser, vi har der til udledning til kloak. Spildevandet det opstår faktisk fra 2 hovedkilder. Den ene af dem det er tømning af nogle tanke i vores energianlæg, hvor man tømmer nogle tanke en gang imellem for blandt andet at få fjernet flydestoffer. Så kommer det fra rengøring i kælderen i vores anlæg, hvor man spuler med havvand og spuler slakke og slam og støv og så videre. Og det ryger ned i nogle gulvrender og bliver derfra pumpet ud her til spildevandsanlægget. Så kommer der også fra tømning af kedler. Det er faktisk en stor mængde, der kommer på kort tid. At når man tømmer kedler i forbindelse med revision, så kommer der en stor mængde kedelvand, som der også bliver tømt ud. Og det bliver så også lidt herovre i spildevandsanlægget og bliver behandlet. Og efter behandling herude, så kan det så genbruges igen til slakkekøling i anlægget.